Hej så, velkommen til Kroniktest. Ja, vi har fået pakket hjem igen. Pakken den er fra Intella. Det er været så venlig at udlåne en SSD-disk til os. Det er deres nye, nu skal jeg se, jeg skal sikre på, at det er det, som jeg får hjem til, tror jeg det er. Lad os unbox her. Og se, hvad der er inde. Jo. Det vi har, her er det Intel SSD 730-serie på 240 GB. Jeg vil lige lave en unboxing her, så I kan se, hvad der er med her i her. Her er et lille klistermærke, man kan sætte på. Hvis man vil indikere, at man har virkelig fart på sin SSD-disk. Inde i den her har vi en lille åben her. Så kommer man frem til SSD-disken. Rigtig lækker med dødning hoved. Lidt vild, tænker jeg. Men laver de aluminium her rundt om, eller hvad det er. Den ser fed ud. Også fint, den er så blank. Det kan jeg vildt godt lide. Nu min egen, jeg har en Samsung. Den er bare helt sort, men hvis man har sådan et metal look inde i sin computer, så vil det være fed. Og fordi der er lidt dødningshoved på. Men det vi kommer til at teste på den, det er hvor hurtigt den er. For at lægge filer frem og tilbage på den. Det er det, som jeg vil teste den på. Og så teste, hvor hurtigt den starter op i Windows med den. Men det, jeg tror ikke, man kan mærke så meget forskel. Men også i forhold til, når man videoredigerer, så vil jeg også tjekke, om den er god til det. Om den kan lave en rigtig god arbejdsfart, om du laver videoredigering. Men det var lige en lille unboxing. Der er ikke så meget at se. Jeg føler ikke så meget med i kassen, men ja, tjek vores side, og tjek anmeldelsen, når den gang kommer frem. Så vi ses på siden. Hej hej.